Det, der er unikt ved True Awards, det er, at man hylder det samarbejde, den symbiose, der ligger mellem på den ene side annoncørerne, den anden side bureauerne og så produktionsselskaberne, de bedste filmarbejdere, der er i Danmark. Jeg vil mene, at det har betydning for alle tre parter i virkeligheden. Hvis man er med i en vindende relation, så har det også en forbedrende og en forstærkende effekt. Det bygger karriere. Vi har utallige eksempler på danske instruktører, som har klaret sig forrygende internationalt, skudt afsted af en konkurrence som den her. Og der er True Awards den allervigtigste danske konkurrence, vi har. Det vigtigste er, at man laver en god film. Det vigtigste er ikke at vinde en pris, men en pris er jo ultimativt et bevisførelse for en offentlig erkendelse af, at man har lavet noget, der er godt. Som enten ny eller førstegangsinstruktør går på scenen og vinder en True Award, så har det en ret afgørende effekt på ens egen oplevelse af, hvad man kan formå. Og jeg husker ret tydeligt, at det ligesom cementerede en sådan, både en stolthed, men også en evne af, at man var på rette spor. True Awards er en branchefest. Det er en anerkendelse af talent. En anerkendelse af godt arbejde.